I can hold down to you. Yeah. Okay. Me? Hey. Hey. So. Så står du hård? Ja. Ej, vi har også bare fysik i næste time, og jeg har bare, jeg har ikke lavet lektier. Ej, ikke så godt. Det bliver Kim ikke glad for. Ej. Gud, det er også på fredag. Der er helt at vi skal til fest. Er det på fredag? Ja. Ja. Ej, jeg får lov. Hej. Jeg håber fedt. Ej, jeg håber bare, du får lov af dine forældre. Jeg tror det, jeg gør det. Ej, altså du har ikke fået lov de andre gange. Nej, jeg får aldrig lov, medmindre jeg ligesom selv tager initiativ til at bare tage afsted uden. Det er den eneste måde, jeg kommer til fest på. Jamen, det ville være for sygt nede, hvis ikke du kunne komme med. Ja, virkelig. Ej, fuck, det ringer til os om 5 minutter nu. Ej, jeg må hellere tage afsted. Så se. Mor? Ja? Det er fordi, at der er halvbal på fredag. Halvbal? Ja. Og Sisse og Mariette, jeg spurgte mig, om jeg ikke godt vil tage med dem. Okay. Må jeg godt det? Jeg er godt nok ikke glad for, at du skal afsted. Men vi kan godt gøre det på en betingelse. Hvis det er, at jeg kører jer og henter jer igen, og I holder en fest her, så jeg kan holde øje med jer, så er det i orden. Det er det. Seriøst? Yes! Prøv lige at se, hvad jeg fandt ned med mig. Tænk dig, at vi nok er her, jeg skal ikke drikke jer. Hvad så? Er Kasper svaret? Tror du, han får en plads til at have køen? Ja, han lige stod og spurgte, om vi ikke snart kommer. Prøv lige at se det der. Det skulle ske, at den nye trend. Det der er med smækbukser. Det kan være, at jeg skal ned og spørge min mor, om hun bliver kære. Ja, det er det der lejde. Ja, okay. Thank you.
I want you to stay.